Hele fruens familie boede her. Det er i grunden synd, at hun nu bor her helt alene, tilføjede den eftertænksomt. Nu er det jo ikke en konkurrence, men hendes datter har tilbragt mange timer over mig. Hun svedte og sad med mig til langt ud på natten. Hun brød sig ikke rigtigt om mig, før den dag hun kom hjem efter en vellykket eksamen og kyssede mig. Så jeg har været til stor gavn. Hvis vi snakker om at være til gavn og blive svedt over, så har jeg også noget at fortælle. For i den tid fruen stadig lavede store middage, så tog hun mig altid med ud i køkkenet. Og så stod hun svedende over mig og regnede ud, hvor mange æg der skulle i, når det var en middag til 10. Jeg kan tage æren for alt den ros, som fruen altid fik for maden af sine gæster. Den havde hun ikke fået uden mig. Men apropos hendes datter, så var hun en værre en, lyder det bag mig fra en bog, som jeg ikke kan se. Hun købte mig i smug og gemte mig under sin madras, og når hun læste i mig, var det når alle andre var gået i seng, og hun lå under dynen med en lommelygte. Jeg tror skam ikke, at fruen overhovedet er klar over, at jeg er her. Hendes datter gemte mig altid godt af vejen, og her står jeg endnu. Jeg lader de andre bøger om at føre samtalen. Jeg lytter blot. Min historie er hverken meget anderledes end deres, eller særligt spektakulær. Jeg var en gave fra hendes far, da hun fyldte 40 år. Hun læste mig, blev rørt over nogle af mine fortællinger, trak på smilebåndet af andre, blev provokeret eller direkte vred over nogle tredje. Men det var også det. Så kom jeg hen i bogreolen ved siden af de andre bøger. Datteren syntes, at mit omslag var ganske pænt, så nogle gange lagde hun mig frem på det lille sofabord, og når jeg alligevel lå der, kunne man jo godt læse lidt i mig.